Jeg har set rigtig meget frem til at skulle optage dagens episode af Drogbas Adventure, fordi som I kan se på skærmen her, og som I også ved, fordi det var der vi slap sidst, så har vi altså fået en masse nye, mega spændende spillere ind på holdet. Altså bare lige tage og kigge på det. Altså igen, Alex Tejes kom ind, Sanchez, Lloris på kassen, er virkelig, virkelig et Havertz, masser af pace med Adama Traoré ud på kanten også, så det ser bare, det ser sindssygt lovende ud. En sjov detalje, der dog heldigvis var nogen, der opfangede sidste episode, det var, at jeg åbenbart glemte at give mig selv en opgradering. Ja, det skete igen. Og det værste helt er, at det er legit efter en kamp, hvor jeg tror, jeg scorede 3 mål med Drogba. Får et assist med ham, og så er det noget, jeg kan ikke huske, om det er, fordi min modstander ragequit, eller fordi jeg vinder, eller hvad fanden det er. Jeg ved i hvert fald bare, at jeg skal lave 5 opgraderinger, og jeg siger det legit i videoen. Jeg skal lave 5 opgraderinger. Og så bagefter cutter den direkte til klip til mig, der siger, nå, jeg har fundet 4 opgraderinger. Så legit, jeg ved, at jeg skal lave 5 opgraderinger, og jeg har kun købt 4. Det giver, I don't know, jeg ved ikke, hvad fanden jeg har lavet. Men altså, det sejlede fuldstændig, så derfor skal vi lige hurtigt lige hentet endnu en opgradering. Og ham har vi altså her. Mine damer og herrer, byde et stort velkommen til Kouyaté. Et basedat kort at få ind på den defensive midtbane der. Jeg tænker bare på her, han har fysikken til det. Og det er sgu egentlig bare det, altså han skal bare stå og rydde alt op dernede, så det kommer til at blive hans rolle i hvert fald. Det tænker jeg godt, vi kunne have brug for. Noget jeg også rigtig meget kunne have brug for, det er noget modstand i den næste kamp, vi skal ind og spille, fordi hvad jeg der så sidste episode, så ved jeg, det sejlede fuldstændig med samtlige modstandere, jeg har mødt. Så derfor blev vi enige om, eller jeg blev enig med mig selv om, men der var også opbakning for det i kommentarfeltet, derfor jeg skulle begynde at prøve at spille nogle Rivals-kampe igen, ja. Åh, det bliver så sved, men altså prøv at høre her. Altså lad os give det et skud, lad os se hvordan det går. Så ja, jeg mener det er 4. division, det ligger i, så det er jo ikke, altså, det er jo fordi det er højt, altså det er ikke fordi det er sådan helt er på topniveau, sådan div 1, men det er stadigvæk sådan, det er ikke fordi det er division sådan 7, hvor man bare møder noobs, så ja, vi får se hvordan det går. Vi har i hvert fald vores første modstander her, og han har et hold, der ser således ud, som er super spændende faktisk, 4-4-2, okay, lidt spændende spiller, hister her, Adama Traoré 89 op for en, oh my god, det kommer til at blive fuldstændig voldsomt, så ja, det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt det her. Oj, okay, lol, han spiller laser bare ned. Oj, det er Kai Havertz her, oj, og det er ind til Drogba. Ja tak, vi gør det til 1-0 her, Didier Drogba med assist af Kai Havertz i den første kamp. Det der, det er bare et syn, jeg som Chelsea-fan bare så gerne ville have lov til at se i virkeligheden. Vi må nøjes med FIFA for nu. Ja tak, mand. Så er der altså god plads her. Og igen til Drogba, spiller lige net 2. Hvem har vi ude på kanten her? Ivan Carvalho. Måske finder vi Drogba igen. Kunne jeg til? Der er straffe. Ja tak. Vi tager det. Okay, super. Jeg havde ikke lige... Jeg fuldstændig ikke lige med eller noget. Jeg havde fuldstændig fokus på noget andet. Vi tager straffesparket. Drogba løber til bolden her. Står over for Courtois. Og Drogba stensikkert smækker den der ind til 2-0 til os. Fantastisk start. Jeg tror ikke, jeg når at trække offside'en der, desværre. Mbappé kommer ind, så ved vi, det kan gå stærkt. Ja, så ved vi, det kan gå stærkt. Shit. Det er det, der er så farligt, hvad han har, de spillere, han har. Jeg troede egentlig, jeg kunne nå at trække offside'en. Bliver lidt for sent, desværre. Jeg gad egentlig godt at se, hvor tight det faktisk var. Men ja, desværre, reducering af min modstander. Får den lige prikket igennem. Drogba. Kai Havertz. Drogba er der ind igen. Jo, ved du hvad? Forvent på forsvarsspilleren. Det der Drogba. Nøj, en chance. Og sikkert også en redning. Ja, pis. Min modstander lige... Men havde han Messi inden fra starten af, eller har han lige fyret ham ind? Det... Oh my god. Ja, der er ikke så meget at gøre. Ja, Lloris. En god redning i 2 omgang, mand. Fair play. Den... La, Lloris. Ja, okay. For at bokse den væk i første omgang. Vi kan køre et kontra her. Oj, det er Ivan Carvalho. Ja, det er sgu. Oj, hvis det havde været Adama Traoré, det havde altså været sindssygt. Oj, vi spiller den på det helt rigtige tidspunkt her. Kai Havertz, der er kun én vej, måske. Jo, ved du hvad, vi kommer sgu forbi. Vi tager det. Ja, vi tager det. Det er et lortemål, det der. Det er simpelthen et lortemål. Men det synes jeg altså også, der skal til en gang imellem. Det er helt fint, når det går vores vej. Jeg skal ikke brokke mig. Men altså, det er godt nok også nemt, jeg får lov til at komme igennem min modstander. Det ved jeg ikke lige, hvordan det var så let. Godt spil. Ui, kan vi lige prikke den? Ja tak. De der Drogba får den i dybden her. En mod imod keeperen. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg prøvede at chip den, og jeg kommer til at trykke både L1 og R1 nede der. Det er simpelthen mig, der er så mega urutineret. Jeg laver den der. Får du en mulighed igen måske? Ui, igen. 2 omgange. Drogba
udefra, sparker den ind til 3-1 til, undskyld, til 4-1 til os. Oh my days, 4-1 til os står den her. Og det der, det var ude for feltet. Det er legit vores første mål uden for feltet i hele serien. Så det er 2 opgraderinger. Ja, Jack. Det er, øj, hvor er det vildt, han vender den der Cavallero. Drogba. Så er der forsvarsspilleren. Det gør han åbenbart ikke, men Kai Havertz får den til gengæld. Kan det blive 5-1? Det kunne det ikke, nej. Hjørnsparket, den ligger. Øj, den ligger godt. Er du dum med en afslutning? Han får den afsted. Nyt hjørnspark til min modstander. Igen, ligger rigtig farligt. Den ligger rigtig farligt. Han kan finde ud af at slå dem. Goddammit, det. Og han har Ronaldo også. Ej, hvorfor har min modstander bare sådan 40 vanvittige spillere på bænken også ud over hans startelver? Jesus. Ja, okay. Nå. Så det skal jeg lige huske på. Jeg skal nok ikke give ham nogen hjørnspark længere, fordi at det der, det er bare, det er bare for sindssygt. Ja tak. Godt spil det her. Alex Telles indlægget til Kai Havertz. Hvad er hans forsvarsspiller lige ved at sende den ind i egen net? Hold da kæft. Kunne jeg til her? Og vi afslutter. Kunne jeg til? Ikke, det er sgu ikke et dumt forsøg. Well, det er lidt dumt måske alligevel, fordi nu kan min modstander så køre kontra. Det er ikke så godt. Oh god, Adama Traoré, han er alt for hurtig. Det er rigtig klamt. Hvordan er han så vild? Hvordan kan Ronaldo tage bolden ned i et felt? Hvordan kan mit forsvar stå så fucking åbent? Oh my god, sorry jeg lige rager der, men det er simpelthen sygt, at mit forsvar står så åbent. Hvordan kan han få lov til Ronaldo at tæmme bolden og lægge den til side til 2 spillere, der står i kø for at sparke? Altså, come on, man. Come on, Reece James. Lol, min modstander fik lige rødt med Ronaldo. Ja, okay. Nice, fordi han lige flækkede min spiller bagfra. Det var, ja, det var da, det var da i hvert fald lidt af en fordel. Vi får det altså. Det er godt lavet. Jeg skulle måske have set Drogba, men okay. Holder på den i stedet for Harry James. Indlægget. Ja, den mangler sgu lidt præcision, og ja, nu mangler vi sikkert også nogle forsvarsspillere hjemme. Thank God for, at han fik rødt med Ronaldo, ellers så havde det der været mega farligt. Drogba får den her, vender rundt, afslutningen udefra. Jeg skal ikke forsøge det der. Der er offside, right? Oh my god, jeg nåede ikke at trække den. Jeg troede, jeg nåede at trække offside'en. Oh my god. Hvordan var der ikke offside der? Jeg troede, jeg nåede at trække den. Og hvordan kommer han også udenom der? Adama, det er simpelthen et ulækkert kort, det der. Okay, men altså sådan helt seriøst. Nu sidder jeg lige og redigerer videoen. Hvordan var der ikke offside der? Er jeg blind, eller er der nogen, der kan svare mig på det? Altså, det der, det er jo fuld rigt. Lækkert. Ui, så skal det være nu, hvis vi skal have de 3 point med hjem, eller hvad man kalder det. Division Rivals. Ui, Adama Traoré. Afslutningen! Hvorfor er min Adama Traoré ikke god til at afslutte det her? Det er også virkelig, virkelig unfair. Goddammit, man. Vi får et hjørnspark. Den skal altså ligge lige i skallen på Drogba, og det gør den bare ikke. Adama Traoré. Davinson Sanchez. Ohoj! Hey, yo! Sygt spark, han alligevel får sendt afsted. Okay. Får et hjørnspark igen. Igen, det er absolut sidste chance, det her. Didier Drogba bliver puffet væk. Og så bliver det vel også fløjtet af. Det gør der desværre. 4-4 slutter. Nu får en 4-1, mand. Goddammit. Der er ikke så meget at gøre. Altså, når du har en modstander, der lige kan smide... Hvad skal vi lige se? Hvad smider han ind? Han kan smide Ronaldo, og han kan smide Messi ind, i stedet for Raul og Asensio. Han havde i forhold et vanvittigt hold. Ja. Så er det svært rigtigt at gøre noget. Så desværre... 4-4 her, jeg synes egentlig, vi burde have vundet klart det bedste hold her. At min modstander bare har bedre spillere, det er der så ikke så meget at gøre ved. Så ja, overordnet set, virkelig, virkelig tilfreds faktisk. Nå, men det blev jo som sagt til i alt. Det var der så 3 mål at trukke bag, et hattrick, og et af målene var jo så oven i købet et langskudsmål, fordi det var ude for feltet. Det vil sige 4 opgraderinger, og nu husker jeg det, det er 4 opgraderinger. Så vi skal have opgraderet vores, ja, vi skal op på det fulde guldhold nu. Diego Llorente, han skal ud af startopstilling, og Ivan Cavallero skal ud af startopstilling. Og ikke nok med det, så skal vi også til
at have special cards ind på holdet. Det bliver rigtig, rigtig spændende det her. Så lad mig sige det på den her måde. Det kommer til at fungere sådan, at, og det blev jeg også enig om igen, der var rigtig mange, der foreslog det her, hvilket jeg synes var virkelig, virkelig smart, at for at jeg kan opgradere til special cards, så skal jeg bruge 2 point. Det vil sige Drogba, eller ja, generelt, det er, okay, jeg ved hvad jeg mener. Jeg skal bruge 2 point. Jeg kan ikke kun bare score et enkelt mål, så kan jeg opgradere. Jeg skal for eksempel score 2 mål, eller jeg skal score og lave det sidst. Jeg ved hvad jeg mener, jeg skal bruge 2 point for at opgradere bare en enkelt spiller til et special card. Så vi kan sige, at vi har 4 point, så det vil sige, at vi kan få fuld guldhold, og så kan vi så bruge de sidste 2 point på ligesom at få opgraderet vores, til vores første special card. Og her har vi altså de 2 opgraderinger til holdet, som er først og fremmest Erik Bailly. Van Dijk kommer for dyr, og Joe Gomez var måske også en lille smule for dyr i forhold til, at jeg skal op og have special cards. Derfor valgte jeg bare at gå med det lidt billigere valg, Erik Bailly. Og på dens, igen, han var også bare sådan okay billig, og han har pace, og det er pretty much det, ja. Men I ved, hvordan det har været, basically, gennem hele serien, der bare været. Hvis han har pace, let's fucking go, vi køber ham. Så ja, det her, det er holdet. Og det er jo vildt ved hele det, at det her ville legit være sådan, det ville være slut nu. Det ville være holdet. Jeg ville sige, nice, tak fordi I så med alle sammen på den her serie, vi er done. Men vi fucking ikke done, vi skal ikke hjem, vi skal videre. Vi skal nemlig også have opgraderet til special card, så derfor kan jeg altså hermed byde velkommen til det allerførste special card på det her hold. Det er selvfølgelig ingen ringer end the man himself, Road to the Final, Mason Mount. Jeg har simpelthen bare lidt efter en undskyldning for at bruge ham her i nogle kampe, fordi som I kan se, jeg spillede 21 kampe med, men det har bare været mig, der har fucket rundt. Jeg har det sådan lidt, jeg har aldrig rigtig sådan rigtig, rigtig brugt ham heller ikke. Efter han faktisk er blevet fuld upgraded, fordi ja, jeg lavede jo sjovt nok det her kort, sådan den her SBC helt tilbage, sådan, hvor folk overhovedet ikke tænkte, vi ville nå i nærheden af at vinde Champions League, så er han så med at få et kort, der har 90 plus i, ja, 4 ud af 6 stats, så det er sådan rimelig okay, så ja, jeg glemmer faktisk sindssygt meget til at få brugt det kort igen. Det første special card, det er, altså, jeg er utroligt hype for at skulle bruge det, så ja, altså, jeg tror egentlig, der er så meget for, altså jeg tænker bare, at vi skal ind og få det prøvet af. Vi spillede jo Division Rivals sidst, og det gik sådan set okay, alt til betragtning, så jeg tænker sgu egentlig bare, at vi prøver igen. Ja, sikke en fantastisk måde at starte ud på. Jesus Christ, vi skal møde simpelthen 98 Acuna, 96 Papu Gomez, 99 Footies Messi, oh my god. Godt, vi kommer til at blive fuldstændig rundbarberet her, mand. Drogba kommer igennem her. Godt lavet af Drogba. 1-0 til os. Fantastisk lavet af Drogba. Sætter manden fuldstændig, og den bliver simpelthen bare hamret op i krogen. Altså, det der mål der, det kan noget. Altså første gang, vi modstander rigtig har bolden nu, og vi kan allerede se, hvad der kan komme til og vente os. Ja, i den her kamp her, jeg kan bogstaveligt talt ikke gøre noget. Det her, det kommer til at blive en fucking lang kamp. Og Adama, jeg tror nemlig ikke, der når at være offside på ham, please. Det er der heller ikke. Dem har vi indover. Vi har Mason Mount, kommer her til skudmuligheden. Gør det til 2-1. Kom nu, mand. Sikke et mål. Fanger ham på kontra. Traoré. Simpelthen bare alt for hurtigt. Mason Mount med målet. Let's go. Og jeg vil køre. Nej, det var simpelthen. Okay, ved du hvad? Nej, Drogba får den sgu alligevel. Drogba her. 1-1. Lægger den til Mason Mount. Der gør det til 3-1. Kom nu, mand. Mason Mount. Hvor er det smukt. Det der. Hvor er det der bare så smukt. Og det er sidste af Drogba, så vi får opgraderingen også. Let's go. Okay, godt lavet Drogba. Come on. Yeah, here we go. Come on. Please. Oh my god. Jeg er simpelthen bare så fucking til grineren scorer der, altså. Jeg har bolden. Trykker sådan 5 gange på, at han skal clear den. Gør ikke en skid. Altså, come on, man. Godt lavet Mount. Adama ud på kanten. Han er løbet. Masser af plads. Lægger den ind til Mason Mount. Der bare skal... Bare skal flugte til den. Nej, det kan selvfølgelig mening, han hælder til den. Lige en lille... Ja, ved du hvad? Jo, jeg skulle måske prøve afslutningen. Det er bare... Det kunne jeg til. Ja, ved du hvad? Han gør det sgu.
Han gør det simpelthen alligevel. Han gør det selv. Jeg turde ikke afslutte med ham først. Men han får så muligheden en anden gang. Og ja, han viser mig, hvorfor jeg måske bare skulle have gjort det alligevel første gang. Sindssygt, at der er med. Sindssygt. Han bliver nedlagt. Han bliver fældet. Ikke noget frispark. Og min modstander har den nu. Ja, jeg kan godt forstå, hvorfor hans navn er I Love EA, fordi de giver ham jo tydeligvis alt, han kan få. Altså, det er jo simpelthen utroligt, det der. Adama, der vinder bolden i tre omgange, aldrig får den med sig, bliver, ja, bogstaveligt talt fældet. Min modstander får bolden med sig med alt, han laver. Altså, jeg virkelig, det er ikke fordi, jeg gider simpelthen ikke at sidde og skulle rage over det, men jeg synes simpelthen, det der, det er så fucking latterligt. Det... Ja, jeg prøver at være nødt til på dans ude på kanten, men det er fint nok. Det er simpelthen for sindssygt. Han har legit scoret 4 mål på 4 ting, ja, der er basically ude i min kontrol. Fantastisk. Sådan der, mand. Godt taktet. Come on. Mason Mount. Ja, ved du hvad? Det var faktisk bare en vej at løbe. Oj, vi kommer sgu lige før vi kommer hele vejen igennem, mand. Jo, det gør vi sgu alligevel. Okay, det er så heldigt. Vi tager det med. Det der, det var så til gengæld et rigtig, rigtig heldigt mål. Men det synes jeg bare også manglede. Så ved du hvad, jeg brokker mig ikke. Drogba her. Venstre skøjten. Ah, den skal være med ud af. Den skal være med ud af. Det er en farlig bold. Farlig bold, han får selv at sidde til Nani af alle spillere. Okay. Hvad kan han kreere herude? Kommer helt ned til baglinjen. Okay, det er godt lavet. Det er godt lavet. Fair fucking play. Fuck, så går den ind alligevel. Hvor mange gode spillere har han lige? Han har 12-94. What the fuck, dude? Okay, jeg må så give ham. Han scorede rent faktisk et godt mål. Ja, Drogba her. Den skal være der. Come on, Drogba. Han gør det. Og Drogba sagde. Det lignede lidt offside på grund af den måde, kameraet bevægede sig på. Jeg troede det fandme lige, men nej, han gør det sgu. Vi simpelthen får en 6-5. Jeg tror, det her er sådan femte gang, vi får den her kamp her. Måske vi kan holde den her gang rent faktisk. Skulle ikke prøve det? Ja, hvor det godt spillet det her. Mason Mount, motorvej, en mod en mod keeperen. Hvorfor sparkede han så lige på? Og i to omgang også? Nej, det er bare løgn det der, mand. Godt vundet tilbage. Come on, Mason Mount igen. Didier Drogba kommer ikke udenom. Nej. Hvorfor løb? Nej. Det her, det sker bare ikke. Oh my god. Oh my god. Få den væk. Get it out. Og vi vinder. Vi gør det simpelthen. Ja. Fucking tak, mand. Endelig får vi sejren. Igen, vi har spillet 2 kampe nu, og jeg har været foran. Jeg var foran 4 i den første, smider sejren. 4-4. Den her var jeg foran sådan, hvad fanden var jeg foran? 4-2, jeg var foran 5-4, jeg var foran 6-5. Jeg var foran konstant, og jeg tænkte, hvis vi smider den på den aller sidste mulighed nu, samtidig lige efter, at sådan Mount har brændt den 1-1 chance, hvor han for some reason sparker den midt på keeperen. Goddammit. Men prøv at høre her, boys. 3 kasser af Drogba. Tore Mason Mount, virkelig flot. Kunne jeg til for et enkelt også. Drogba laver faktisk også et enkelt assist, og vi får faktisk også sejren. Men jeg tror faktisk, jeg kommer til at lave 2 ændringer i reglerne nu her. Og den ene, den bliver, det er simpelthen bare fordi serien, altså igen, Drogba har legit sådan scoret, altså hvor mange opgraderinger fik vi ikke lige før? Vi fik 4 opgraderinger i alt. Nu har vi allerede fået, hvad der så ville have været 3 plus 1 plus 1 ekstra for at vinde kampen. Det har så været 5, så vi har legit allerede fået sådan 9 opgraderinger i den her kamp her. Eller på de her 2 kampe her, undskyld. Så det jeg kommer til at gøre, det er at det der kommer til at tælle for opgraderinger nu, det absolut eneste der kommer til at tælle for opgraderinger nu, det er mål af Drogba. Så det vil sige oplæg, altså assist af Drogba tæller ikke, og sejre tæller ikke, rage quits tæller ikke for opgraderinger, det er kun mål af Drogba, og udefra feltet tæller heller ikke for 2, det tæller kun for en enkelt. Det vil sige det eneste, absolut eneste regel der er bare, at hvis Drogba han scorer, så får han opgradering ligegyldigt hvad. End of story. Fordi så kan det rent faktisk være, at vi forhåbentlig kan, I ved sådan, lave et par episoder endnu, fordi jeg synes ikke rigtigt, det giver nogen mening at slutte serien allerede sådan nu her. Og en anden regelændring, jeg kommer til at lave, det er altså, at jeg kun spiller 2 kampe per episode. I'm sorry.
Jeg ved godt, det er måske lidt nødvendigt for nogle af jer. Også fordi det betyder, at episoden allerede stopper her. Igen, det er simpelthen bare fordi, sådan, igen, jeg har virkelig ikke regnet med. Jeg har tænkt måske, okay, vi skal nok på 10 episoder, men fam, vi er på den 6. episode nu, og sådan, vi er rigtig godt på vej til at være færdige. Sådan, vi kunne potentielt gøre det, måske ikke. Well, vi kunne jo potentielt gøre det næste episode, tage betragtning af, at igen, hvis jeg skulle spille 3 kampe, og alle de der ting stadig til for point, altså assists og sejre og så videre. Så ja, jeg har det sådan lidt, jeg vil gerne alligevel trække lidt længere, fordi well, der er FIFA 22 lige om lidt, og det er sådan, jeg har ikke lyst til at afslutte den her serie nu, og så starte en ny, når der er en måned til en ny FIFA udkommer. Det virker sådan lidt mærkeligt. Så derfor så, helst trække den her så langt som muligt, så ja, det er derfor, vi gør det sådan. Jeg håber, I forstår, jeg beklager, det skal være sådan, men ja, jeg håber, det giver mening for jer derude. Noget, der i hvert fald helt sikkert giver mening, det er selvfølgelig, at som sagt, Drogba, 3 mål af ham, det vil sige, vi får, altså, det er 3 point, og igen, en opgradering koster 2 point. Så vi kan lave en opgradering, og så kan vi så lave, well, en opgradering igen allerede, når han scorer kun 1 mål mere. Så det igen, den tager vi til næste episode. Jeg skal bare lige huske det selvfølgelig, at ja, der er sådan set en opgradering, der er sted, eller der er en halv opgradering, der ligger og venter. Anyways, lad os få lavet den opgradering, mine damer og herrer. Vi starter så ud med Erik Bailly. Ja, det var en enkelt kamp, det blev til. Det var sådan set også fint, men jeg har noget lidt stærkere, der skal ind. Og det er altså ingen ringere end Andreas Christensen, AC, danskeren fra Chelsea, forsvarsgeneralen. Det her, det er hans... Ja, er det sommerstart, det hedder? Det tror jeg, det er. Hvor han simpelthen har fået 93 rated kort, virkelig, virkelig god pace, defending, fysik. Altså prøv lige at tjekke 93 strength oveni os, altså fuldstændig vanvittigt. Så ja, virkelig faktisk et virkelig decent kort det her, så det glæder mig til at prøve. Tænker, det kommer til at styrke forsvaret så meget, at vi får ham dernede. Så ja, det er allerede det er 2 Chelsea-spillere, vi har nu som special cards. Hvis jeg kunne bygge ren Chelsea special cards, så havde jeg gjort det. Det tror jeg dog bliver lidt svært, men vi ser på det. Jeg køber egentlig bare de spillere, jeg føler for, når det er, jeg skal oprette det. Så ja, men AC, kom ind på holdet. Det kan noget. Men ja, udover det, så var det faktisk det for den her episode her. Så igen, jeg beklager virkelig meget. Jeg skal sådan cut it short nu her, hvis der er folk derude, der faktisk gerne vil se mere. Jeg beklager virkelig, virkelig meget. Men ja, på den anden side, så betyder det selvfølgelig også bare, at I får mere content, fordi hvis jeg ikke havde gjort det her, så havde serien været slut, så måske nok i næste episode. Så ja, jeg håber, det giver mening for jer. Anyways, andet er der faktisk ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I smager sammen. Hvis I nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.